4, 3, 2, 1, 0. Okay, super, I må åbne øjnene. Mens I peger. Kreativitet og innovation er vigtige kompetencer. Hvad så, hvis I skulle sælge jeres? Gør opmærksom på, hvor spændende et område det er. Sådan der nummer to, for eksempel det der med øget kendskab til job, karriere, udvikling og sådan noget. Det er fuldstændig, at jeg har aldrig... Det er, at I kommer med jeres viden om faglighed, altså om det, der rent faktisk er vigtigt for jer. Det betyder bare enormt meget for de folk, der skal spille. Når vi tager eksperter med ind til at designe et spil, så gør vi det for at give spillet en troværdighed. Man kan tydeligt mærke, og det er ligegyldigt om det er bøger, eller om det er film, eller om det er aviser, man kan mærke, om folk ved, hvad de snakker om. Det er simpelthen et godt håndværk, at man har, inddraget dygtige eksperter. Så det er noget med at skabe kendskab til de mange muligheder i branchen, og vække skoleelevernes interesse til mad, for alle har et forhold til mad. Smagsoplevelser med, det jeg vidste, jeg godt kunne lide det her. Ja, det skal være selv, når man skal vælge, hvad det er, som man gør i 8. klasse. Hvis du får en god oplevelse med spillet, så har du lyst til at spille en gang til. Det at sidde og, for eksempel fortælle, hvad min uddannelse går ud på, det at skulle tegne uddannelsen, det synes jeg var både vildt interessant og virkelig spændende. Og det var i hvert fald sjovt også at være med til at høre os om andre uddannelser inden for erhvervet. Jeg vil gå hjem og fortælle efter den her workshop, hvor fed fødevarebranchen er, og hvor mange ting man kan blive inden for den. Og det behøver du ikke at bare have én vej. Du behøver ikke kun at kunne lave mad, men du kan også kunne mere baggrundsviden omkring det. Der er meget teori, og der er meget praktisk, så du kan faktisk du kan tilpasse den til det, du har lyst til at lave. Det, jeg vil tage med til noget til skolen for eksempel, hvor jeg går nu, det er det med, at vi faktisk har en stor betydning for alle de andre uddannelser, for at de kan løbe rundt. Det, jeg hørte omkring for eksempel kokkeuddannelsen og slagteriuddannelsen, de er afhængige af vores erhverv, og det synes jeg, det er jeg lidt stolt af. Den workshop, vi har været på i dag alle sammen, det har givet mig en endnu bredere forståelse af fødevarebranchen. Jeg troede egentlig, med den baggrund, jeg har, at jeg vidste rimelig meget. Men jeg har lært, at der også er mange flere aspekter i den. Der er plads til alle.